Saucony Triumph 19. Her har vi herremodellen, og her har vi damemodellen. Triumph er indbegrebet af komfort og blødhed. Det er altså en sko, som er virkelig, virkelig komfortabel at komme i. Både på grund af den her meget fleksible overdel, men endnu vigtigere på grund af den her PWR Run Plus mellemsål. Den er virkelig komfortabel og virkelig blød. Så det er altså en sko, som egner sig rigtig godt til den neutrale løber, som virkelig vil have noget komfort i, og noget beskyttelse i deres fodtøj. Specielt på hårde underlag eller på lidt længere træningsture. Vi synes, den egner sig rigtig godt som mængdetræningssko, men også som en sko, du kan bruge til sådan lidt længere tempoture. For den er faktisk ikke ret tung. Den føles faktisk ikke voldsomt tung i forhold til, hvor meget stødopspænding der er i den. Skoen er ret fleksibel herude i forfoden, og det her stødopsmateriale er altså også noget, som giver noget fremdrift og noget fart, selvom det er en mængdetræningssko. Det er en neutral sko, men den har altså stadigvæk en fast hælkap. Nogle neutrale sko ser man er meget bløde her i hælkappen, så du nærmest helt kan folde den ned her. Den her faste hælkap gør, at selv på en lidt længere tur, hvor du bliver udtræt omkring dine senere muskler, så er det skoen, der skal ind og guide din fod. Så det skal du ikke være bekymret for, hvis du løber lange ture. Alt i alt er det altså bare en sko, som sidder virkelig godt på foden. Skoen i version 19, synes jeg, er blevet en lille smule bredere herude i forfoden. Så der er kommet lidt mere plads i forfoden. Det er ikke en bred sko, men absolut heller ikke en smal sko. Og så har vi erfaret fra vores butik, at man måske lige skal gå et halvt nummer op i størrelse i Triumph 19, end man skal i sin normale løbesko. Vi har rigtig mange, som har oplevet, at de er blevet en lille smule mindre i størrelsen. Men det var altså Saucony Triumph 19.